Der var 15.000 danskere, der døde af den spanske syge. Det burde være sådan en fortælling, som fylder rigtig meget i vores kollektive bevidsthed, vores kollektive erindring som danskere, men af en eller anden grund, så er det ikke sådan. Jeg tror, den vigtigste grund til det er, at historien aldrig for alvor er blevet fortalt. Jeg har tit læst om den spanske syge, den omtalt mange steder, men jeg har aldrig stødt på de her menneskehistorier, de her skæbne fortællinger, historie, hvor vi kan spejle os i de menneskers skæbner og forestille os, at det kunne have været os selv, der blev udsat for det her. Et eksempel på en af de historier er, da jeg i min research støder på historien om Einar Solstad, den her unge norske digter, som i en alder af 26 år kommer til København på sin bryllupsrejse. Lige efter han er kommet til byen, bliver han smittet med den spanske syge, og efter få dages sygdom dør han en lørdag aften på et hospital på Nørrebro. Hans hustru, Ragnfrid, bliver så ulykkelig over tabet af sin mand, at hun umiddelbart efter hans død tager en revolver op fra sin taske og sætter den til tændingen og tager sit eget liv ved mandens dødsleje på hospitalet.